år siden, at vi blev europamestre. Vi, kan jeg godt sige, fordi jeg spillede heller ikke. I fik jo en medalje også dengang. Hvor opbevarede I medaljen henne? Morten, hvor er din medalje? Ja, det er jo så det, jeg ikke ved. Så hvorfor ved du ikke det? Fordi det er bedst. Ja. Det er rigtigt, ja. Ja, den er jo desværre blevet stjålet, men der var en, der sagde til mig forleden, det er nok, fordi han synes, du ikke havde fortjent den. Det kan være. Jamen, det er jo, altså, det er jo forfærdeligt. Altså, det er jo erstatteligt, sådan en medalje. Jeg synes også, det er danefag, men ja. Jeg kan ikke gøre så meget. Og den blev stjålet. Ja. Men altså nu siger jeg selvfølgelig uerstattelig, men egentlig burde jeg sige næsten uerstattelig. Fordi vi har en lille overraskelse til dig. Fordi vi synes faktisk, det er ret synd for dig, at du har fået stjålet den medalje. Og det er vi ikke enige om, det synes UEFA også. Så derfor kommer Johnny Mølby her med en ny medalje. En nøjagtig kopi. Hvis vi lige viser den her. Som er en officiel medalje fra EM 92. En tro kopi. Hvad siger du til det? Tak. Jeg tror næsten, folk kan se, at jeg er faktisk helt rørt. Det må jeg sige. Er du helt rørt? Jeg er meget rørt. Ja, det er jeg faktisk. Hvor vil du gemme den? Ja, det er jo så det, jeg ikke vil fortælle nu. Det fortæller vi ikke nu. Det er en god dag. Mine damer og herrer, giv en stor hånd. Morten Bruun. EM-vinder.